kombination af den nye foamblotter fra Vigialum til at prøve at skære i foammateriale som XPS, altså expanded polystyrene, og EPS extruded polystyrene. Det har noget med densitet i materialet at gøre. Det kan skære i størrelse op til 1200 gange 600 mm en af gangen, og så kan det skære i en dybde op til 100 mm. Man kan så adde dem sammen, så man kan få en uendelig tykkelse, som du kan se her på eksempel. Man kan bruge den til traditionelt skiltning indendørs og udendørs. Hvis I kigger op her på borgen, der kan I så se nogle forskellige typer skilte, som alle sammen er lavet med det og med LED-lys i. Og de er både til udendørs og indendørs. Det er et materiale, som er udviklet til inden for byggeindustrien, og derfor er det 100% vandbestandigt og UV-bestandigt. Uden nogen former for beskyttelse. Traditionelt skilte, tekster og logoer, som man kan se over her på væggen. Og så ser det ind i skær. Designfolie deroppe, som er skåret med i materialerne. Man kan montere lim på det, så man direkte skærer med lim. Det ser I herovre. Bogstaverne er skåret med limen på. Så man direkte efter skæring kan montere dem op. Det der er det dejlige ved det, det er, at affaldet man har, bliver også brugt som transportkasse og sikring, så materialet ikke bliver beskadiget under transporten. Så man slår to fluer med et smæk. Det er et meget miljøvenligt produkt, som så. Det kan recycles 100% efter brug. Lysskilt, hvor du har brugt XPS-materiale og en sort folie foran, med en block out i, og så ligger LED-lys inde bagved. Og så har jeg lavet det som et hvidt lys, og også med et RGB-lys. Boks her. Der har vi et rå materiale, som er bare den der lysåde ind der. Her er noget, der er malet med pensel. Her er noget, der er rullet. En sort, som er der rullet endnu mere sort på. Med. Her er folie, der er monteret på, og så skårene efterfølgende. Altså forskellige kombinationsmuligheder med det samme materiale.